Velkommen til Appetize Podcast. Hej og velkommen til Appetize Podcast. Jeg sidder her i dag med Jesper Steinmetz, som er kendt som korrespondent for TV2, som er på et kort visit i Danmark. Vi sidder her på Himmerland, fordi du skal holde foredrag her i aften om din bog. Ja. Velkommen til, og tusind tak skal du have. Med. Ja, tak fordi du vil høre på mig. Du skal jo netop holde foredrag i aften om dit liv så, eller i USA og så videre, hvordan det er at være korrespondent, er det ikke rigtigt? Jo, altså det er i hvert fald det, der plejer at være hovedtemaet. Og så må jeg også bare sige, så finder jeg altid ud af, at det kan godt være, at Trump ikke længere er præsident, men det er faktisk ham, folk kan høre noget om. Så der kommer også noget om Trump. Det er også, jeg skriver også om Trump i min nye bog, så altså det er jo naturligt at komme ind på ham. Ja, absolut. Ham kommer vi også ind på scenen. Det er godt. Det tænkte jeg nok. Ja. Hvornår vidste du, at du gerne ville være journalist? Jamen det kom faktisk, altså jeg startede med at ville være alt andet end en journalist. Det tror jeg mange unge kender til. Altså da jeg var barn, der ville jeg være cirkusdirektør, eller biografdirektør, eller tandlæge, eller ja, sikkert også noget andet. Jeg drømte ikke om at blive journalist. Så skete der det, at jeg efter gymnasiet var jeg i et år i USA, og boede hos min onkel og tante, der boede i Michigan. Derover begyndte jeg faktisk at skrive lidt artikler hjem. Altså det var sådan lidt sådan kulturartikler, eller ting, der skete i USA. Og sådan noget. Og så gik jeg på college i Michigan, og der begyndte jeg at læse noget amerikansk historie, men også teaterhistorie. Og jeg blev i stigende grad overbevist om, at jeg kunne godt tænke mig at være teater- og filmanmelder. Så da jeg kom hjem fra USA, der søgte jeg ind på filmvidenskab på Københavns Universitet. Og der blev jeg optaget og begyndte at læse det. Og der var min klare ambition, at jeg ville være filmanmelder. Simpelthen skrive om film og interviewe filmfolk og sådan. Og der må man så i øvrigt i parentes sige, at det er jo meget sjovt, fordi jeg er så faktisk kommet til siden. Fordi jeg nogle gange i USA dækker Oscar-uddelingen eller Golden Globes og sådan noget, så kommer jeg jo faktisk til at tale med filmfolk, så på den måde har jeg fået min drøm opfyldt. Men så samtidig med, at jeg gik på universitetet, så havde jeg sådan et bijob på Danmarks Radio, på P3, og det var sådan, der var jeg freelancer, var sådan en, der bare sendte programidéer ind, og så var der nogle gange, de blev optaget, de idéer, så fik jeg lov at lave et program, og så lige så stille og roligt begyndte jeg at få lov til at lave altså de programmer, som de voksne også lavede. Altså på det tidspunkt var jeg i starten af 20'erne. Så begyndte jeg at lave Hi P3, hed det dengang. Det er måske også noget, der hedder i dag, det ved jeg ikke. Men det hed i hvert fald Hi P3, hvor folk skrev ind med deres musikønsker. Jeg lavede God Danmark dengang. Det opstod, og Varm Weekend var der noget, der hed. Og det var sådan ligesom i den, jeg var med i den generation, sådan lige efter Jørgen Mylius var stoppet, men så var det Christian Flaugstad og Michael Juul Sørensen og Kim Schumacher havde også lige været der. Jeg var med i næste bølge af de unge, der kom ind. Og så i stigende grad begyndte jeg, fordi jeg arbejdede på radioen, så begyndte jeg også sådan nogle gange at skulle lave et interview. Og det var jeg simpelthen så elendig til. Altså jeg lavede sådan nogle, hvad synes du selv? Jeg kunne slet ikke finde ud af at lave. Altså, jeg var rigtig god til at speake, og jeg fik altid at vide, hvor har du en dejlig stemme, og hvor spiller du noget dejlig musik. Men jeg var ikke specielt god til at interviewe, fordi jeg vidste ikke rigtig, hvordan man gjorde. Men så arbejdede jeg sammen med journalister, som var uddannede journalister. Og der kunne jeg jo så simpelthen aflure deres trick, og jeg kunne se, hold op, hvor de kan nogle teknikker, jeg slet ikke kan. Og så i en alder af 22-23 år, der nåede jeg bare at indse, at jeg ville ikke blive 40 år, for eksempel. Det var meget gammelt for mig at blive 40 år. Jeg tænkte, jeg vil ikke sidde i en alder af 40 år og aldrig have fået en uddannelse og lave noget, som nogen er bedre til, end jeg er. Jeg vil simpelthen lære det fra bunden. Jeg vil lære journalistik fra bunden, fordi jeg begyndte at synes, det var rigtig sjovt. Og jeg synes heller ikke i stigende grad, at det var tilfredsstillende nok bare at sidde og spille plader og have en dejlig stemme, som folk sagde. Jeg kunne godt tænke mig at blive kendt for noget andet, end at have en dejlig stemme og spille musik. Og så søgte jeg på journalisterskolen og kappede simpelthen båndene til P3.
Og jeg vil stadigvæk, den nu er jeg blevet 54, jeg vil sige, det er mit livs nok klogeste beslutning. Det var at sige farvel til det søde liv, hvor jeg også tjente ret gode penge som radiovært. Altså jeg var i stigende grad en, der virkelig, jeg havde fuldtidsarbejde, så jeg tjente styrtende med penge i en alder af 22 år. Så sagde jeg farvel til det, gik på SU og tog min journalistuddannelse. Og det kan jeg bare sige til alle, der søger om råd, tag en uddannelse. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvilken uddannelse du tager. Det er bare vigtigt, at du uddanner dig til et eller andet, fordi når man så går igennem krisetider og sådan noget, så vil det altid være den uden uddannelse, som sidder lidt mere yderligt, som er lidt nemmere at fyre, end den, der rent faktisk kan sit fag og kan forskellige discipliner. Så jeg er sindssygt glad for, at jeg blev journalist. Ja. Det var den korte udgave. Nej, og så var jeg i praktik, så med vilje, bare lige for at gøre den færdig, så vidste jeg, at som led i journalistuddannelsen, så skal man jo altid i praktik. Og der besluttede jeg mig også for, at jeg ville ikke i praktik på radio eller tv, fordi jeg ligesom havde den der radiobaggrund. Jeg ville vise, at jeg godt kunne sætte ord sammen, altså at jeg godt kunne skrive. Og derfor søgte jeg bevidst kun i praktik på aviser. Og jeg kom så i praktik på Jyllandsposten, og det var jeg også sindssygt glad for og stolt over. Men var det der, du startede med at arbejde som kulturjournalist? Jamen, altså da jeg så var færdig som praktikant, så blev jeg færdig, og da jeg var færdig på journalisterskolen, så blev jeg ansat på Jyllandsposten. I første omgang i et vikariat, faktisk på den politiske redaktion, hvor jeg overhovedet ikke havde været i min praktikperiode. Og da jeg fik jobbet, der tænkte jeg, at der sagde jeg, nej, det kunne jeg rigtig godt tænke mig, men altså det var fordi, jeg spillede skuespil. Fordi jeg tænkte faktisk ved mig selv, at det kan jeg jo slet ikke finde ud af. Jeg ved jo ikke en kæft om politik, og altså jeg vidste knap nok, hvor mange medlemmer der var af Folketinget. Jeg vidste godt, at Poul Nyrup var blevet statsminister, sådan noget. Det var cirka også min basisviden. Og igen, altså bare for at vise, at man godt kan noget, man ikke havde regnet med, eller man kan godt blive interesseret i noget, man ikke som udgangspunkt var interesseret i, så fandt jeg ud af, at jeg startede på den politiske redaktion, for det var den eneste stilling, Jyllandsposten havde på det tidspunkt, at jeg faktisk synes det var helt vildt sjovt og interessant, og jeg endte også med at blive god til det. Og i dag er jeg sindssygt interesseret i politisk journalistik. Altså, jeg laver mere politisk journalistik, end jeg havde drømt om, jeg ville lave, da jeg var ham der bare sad og spillede plader på træen. Og sådan kan man jo udvikle sig som journalist. Og ja, så på et tidspunkt var der faktisk en stilling ledig på Jyllandsposten som kulturjournalist. Og så søgte jeg den, og fik den, og begyndte at lave kulturstof i nogle år. Og der kom jeg i øvrigt til at dække film meget, og rejste rundt i Europa og interviewede filmstjerner og sådan noget. Det var bare sådan, det var virkelig, nå, hvem er det? Er det Paris i morgen? Og Madonna? Nå, nej, Madonna, det er jo Rom på lørdag, og nej, det er Michelle Pfeiffer i Madrid i dag og sådan noget. Altså, det var virkelig det søde liv. Det var ret sjovt. Hvad fik dig til at gå væk fra det og tilbage? Var det sådan, Jamen, det var så fordi, og det er nemlig også meget interessant, så opdagede jeg så, da jeg så havde beskæftiget mig med kulturstof i halvandet års tid, at jeg savnede mærkværdigvis det der politiske. Altså, jeg savnede de hårdslående nyheder. Altså, mit ego havde simpelthen ikke godt nok med kun at være ham, der optrådte på sektionsforsiden af en søndagsavis, eller inde i avisen med et interview med en eller anden skuespiller. Selvom det tilfredsstillede min personlige og private interesse, fordi det var det, jeg personligt gik op i, så som journalist så havde jeg vendet mig så meget til at lave de skarpe nyheder og ende på forsiden, og hele tiden stræbe efter at være den, der satte dagsordenen. Så det var gået mig så meget i blodet, at da jeg så fik muligheden for at blive politisk journalist på TV-avisen på Danmarks Radio, så slog jeg til og sagde farvel til kulturstoffet. Så jeg vil sige, og det er jeg også glad for, altså jeg har egentlig ikke truffet nogen beslutninger rent karrieremæssigt, hvor jeg tænker, om det skulle jeg ikke have gjort. Jo, altså jeg var i praktik i 3 måneder på erhvervsredaktionen på Jyllandsposten, og der vil jeg bare sige, der fandt jeg ud af, at det ikke er der, mit talent ligger. Og det tror jeg, at Jyllandsposten vil skrive under på. Okay, men så du har, ja, der hvor folk for 11 år lærte dig at kende, det var vel nok som korrespondent. Hvor det er 11 år siden, at du rejste til USA. Ja. Hvordan kom det i stand? Jamen, det var også igen lidt sådan tilfældigt, fordi jeg var faktisk, inden jeg var korrespondent, der var jeg studievært på TV2 Nyhederne i 6 år. I 6 år, tror jeg. Ja. Og så havde jeg de der
udviklingssamtaler med min chef, altså som man har en gang om året. Og der på et tidspunkt sagde jeg til ham, at jeg kunne da faktisk godt tænke mig at komme til udlandet en gang, men det var mest, altså det var nok ikke så gennemtænkt, det var mere sådan, fordi jamen, der er altid lidt været gang i mig, og jeg vil gerne prøve noget nyt og sådan noget. Og så sagde jeg, så var jeg sådan lidt høj i hatten, og jeg sagde, ja, jeg har ikke lyst til at komme til Mellemøsten, fordi jeg kunne ikke se mig selv som krigskorrespondent. Det tror jeg ikke, jeg ville egne mig til. Og jeg ville egentlig heller ikke. Så fortalte jeg om alle de steder, jeg ikke ville hen. Og så grinede han bare, så sagde han, nej, du vil vel til USA, ved du ikke? Jo, sagde jeg, det ville jeg da gerne, hvis den stilling blev ledig. Og så holdt han mig bare hen med snak i et par år, og sådan, nå, men det tror jeg da også, du ville være rigtig god til, sådan noget. Men det kunne jeg jo ligesom ikke bruge til noget. Og så skete der faktisk det, at jeg fik tilbudt at blive vært på God Aften Danmark, som det hed dengang. Og det var jeg meget fristet af, det ville jeg faktisk rigtig gerne, og jeg havde også fået orlov af min chef, eller han var klar til at give mig orlov. Og så var det faktisk, at han sagde, jamen hvad så med alle dine planer om, at du ville til udlandet? Og så sagde jeg, jamen, altså, ja, hvis jeg kom til USA, så vil jeg da hellere det, end at blive vært. Og så på den måde, altså satte jeg ham stolen for døren, kan man sige. Og så blev vi enige om, at hvis jeg nu blev som vært i halvandet års tid, så ventede USA rundt om hjørnet. Så det, på den måde, så var det, indgik vi simpelthen en god gammeldags beskidt studehandel. Du giver mig noget, jeg giver dig noget, og så er alle glade. For at komme lidt med behind the scenes, så virker det som om korrespondenterne, det er jo dem, der i høj grad leverer historien, og så præsenterer ham, der sidder bag disken i studiet, ligger op til dem her, eller Kender man også historien, når man sidder i studiet? I studiet, altså studieverdenen er med til, jeg vil sige, i hvert fald da jeg var vært, men det er jo mange år siden nu, men da jeg var studievært, og jeg tror, det er stadigvæk sådan, så sidder studieverdenen sammen med redaktøren og vurdere, jamen, skulle vi egentlig ikke have en live-gæst på denne her historie? Altså, det her er ikke en historie, som lidt kræver, at vi skal have en, jeg kan interviewe, og så kan man være med til at præge det. Mm. Men altså, det er jo rigtig, altså, studieværter har jo som funktion, at vi skal jo levere i virkeligheden også det gode selskab og det gode humør. Altså, en god studievært kan jo trække sådan en halvkedelig udsendelse op og gøre den til noget, der er meget seværdigt, ikke? Altså, hvor man som tv-serier tænker, det var virkelig, altså tiden fløj afsted og sådan noget. Og det er jo meget studieverdens fortjeneste, at man leverer i virkeligheden, man er den gæst i folks stuer, som de ikke vidste, de gerne ville have besøg af. Men hvad så med som korrespondent? Fordi der er du i høj grad ude og grave historien op. Jeg tænker, som Oscar-uddelingen, der får du vide, at du skal være der, og du skal snakke med dem. Men hvordan er en normal hverdag som korrespondent? Jamen, der er ikke nogen normal hverdag. Altså, man kan ikke. Fordi det, der er korrespondentjobbet i nødskal, det er, at mandag ligner ikke tirsdag, og onsdag ligner ikke lørdag. Altså, man slår til, når historien er der. Og man kan ikke planlægge, at så holder man fri i weekenden. Altså, så arbejder man i weekenden, men så er man nogle gange fri tirsdag og onsdag. Altså, man er fri, når man er fri. Man er fri, når der ikke rigtig sker noget. Så derfor kan der godt være meget lange stræk. Altså, jeg er lige ved igennem et langt stræk nu, hvor jeg faktisk siden slutningen af marts, og så igennem hele april måned, der har der bare været tryk på med forskellige. Der har været George Floyd-sagen, hvor der faldt dom, og der har været Oscar-uddelingen. Vi har dækket, at Danmark fik det nye 35 fly og sådan noget. Det var også en ret stor historie. Så der har været gang i biksen. Men det er bare fundamentalt anderledes end at være studievært, fordi ja, som du siger, man opsøger selv historien. Altså, jeg skal selv grave historien op sammen med min kollega, som også er i USA. Så skal vi, altså, vi skal selv finde de mennesker, vi skal interviewe, vi skal selv kæmpe for, at de gider at blive interviewet. Og der altså, som studievært, der får man meget på ærerne, fordi der er andre, der er ude og lave historierne. Men jeg synes bare, der er en meget stor tilfredsstillelse som journalist i, at altså, ofte så har man jo bare sådan lyst til at fortælle tv-seerne, I skulle bare vide, hvor meget vi gik gennem ild og vand, og hvor frustrerende det var, og hvor tæt vi var på ikke at få vores indslag færdigt, fordi vi redigerede bare helt op til deadline, og så gik der teknisk koks i den, og vi var nærmest ved ikke at få det sendt hjem til Danmark og sådan noget. Altså, der sidder man tit i de situationer.
Det er også noget af det, jeg kommer ind på i bogen. For eksempel, det er derfor, jeg skrev den bog, fordi jeg vil gerne tage folk med bag kulisserne og fortælle, at I skulle bare vide, hvor ofte vi, det faktisk giver hovedbrud, det her arbejde, vi har. Ikke? Ja. Og vi skal bare få det til at se så lejende lidt ud på skærmen. Og nogle gange, der er man ikke bare ved at slå de kilder ihjel, men man er i gang med interview, fordi de leverer ikke varen, eller det viser sig, at de har lovet en mere, end det de er villige til at levere, og man har rejst over lange distancer og sådan noget, igennem flere tidszoner og sådan noget. Så det er virkelig, altså det kan være meget anstrengende og fyldt af forhindringer, men i det øjeblik, man så ser historien ryge over skærmen, og man ved selv, hvor mange kræfter man har brugt på det, så tænker man bare, nej, hvor er det bare fantastisk. Og i dag der har vi en lidt kortere videopodcast, men jeg vil sige mange tusind tak, fordi du havde lyst til at være med i dag. Selv tak. Og ja, vi glæder os til lidt flere år på skærmen med dig, og håber på, at det bliver en stykke tid. Tak for i dag. Ja, men tak skal du have for de pæne ord. Du har lyttet til Appetize podcast, der ligesom magasinet Appetize udgives af reklamebureauet Kreative. Husk, at du kan læse meget mere på appetize.dk og de sociale medier. Tak fordi du lyttede med.